Jeg hedder Michelle Lange, og jeg arbejder hos Tegnestuen Vandkunsten, hvor jeg sidder og laver PQ og kommunikation og tilbud. Og jeg har arbejdet hos Vandkunsten i 5 år. Jeg er arkitekt. Jeg hedder Christian. Jeg har gået på arkitektskolen i 6 år. Har været ansat her lige siden jeg blev færdig. Jeg havde min professor og studieleder var også partner. Jeg er stadig partner her på Tegnestuen Vandkunsten. Han kom og spurgte mig 14 dage inden vi skulle op til afgang, om hvad jeg skulle lave bagefter. Så jeg vidste ikke, så han kom ned forbi tegnestuen, og så ser vi på det, og så har det været gensidigt lige fra første streg, hvor man så må sige, fordi altså, han vidste jo ligesom, hvad han kunne forvente, og jeg kendte ligesom omstændighederne og personlighederne osv. Så tjek. Og så har jeg været her lige siden. Jeg har været siden 2005 og tegner primært boliger og børnehaver, skoler, institutioner. Ja, og det enkelt fælleshus er det også lige blevet til. Men det er sådan set den arkitektoniske virke, ellers så kæmper vi rimelig meget sådan for social lighed her på tegnestuen, og prøver at få det ind i vores projekter, så vidt muligt i hvert fald, og tænker bæredygtighed ind også. Jamen, jeg arbejder med rigtig mange deadlines. Jeg afleverer hele tiden ansøgninger til offentlige udbud, så det handler meget om ligesom at strukturere, hvornår skal der afleveres noget. Så det er noget med at skrive en masse ansøgninger og sætte tingene grafisk op og lave aftaler med ingeniører og andre konsulenter og sørge for at indhente deres materiale, sætte vores materiale op og finde de rigtige referencer til de forskellige opgaver, som vi skal søge. Og jeg arbejder rigtig meget sammen med partnerne, så det er sådan min nærmeste samarbejdspartner, så noget med at koordinere med dem og så ligesom få ordnet alle de her deadlines og få lavet alt til tiden. Fordi der er typisk en deadline, så skal man aflevere det inden kl. 12, og hvis nu man så ikke får afleveret det inden kl. 12, så ryger man så ud, så man skal ikke nogen chance for at komme med i en pågældende opgave. Så det er meget deadlines, det handler om, så det er meget med at være struktureret. Det er meget fleksibel. Altså vi kører flekstid, kan man sige, så i og med, at jeg også har en kæreste herinde, og vi arbejder på samme sag i øjeblikket også, vi passer på vores børn, så arbejder vi stort set. Det er jo en livsstil, kan man sige meget. Altså, det synes jeg, at de fleste af mine både kollegaer, venner og veninder har den, kan man sige, det syn på arkitekturen. Så når vi kommer hjem, diskuterer vi det også over aftensmaden, og vi gør det også efterfølgende. Vi diskuterer det også nogle gange i weekenden og sidder og tegner lidt. Så udover de projekter, vi har herinde, har vi måske også nogle andre projekter, vi sidder og tegner lidt på osv. Så vi har et stort tegnebord hjemme, der er fyldt. Men en arbejdsuge herinde, den er jo sådan set i princippet jo beskrevet som en 37 timers uge. Men den flexer rimelig meget. Ja. Så er der møder, og så hvis man har et projekt i Norge, så er man der en dag. Så den er ret fleksibel, vil jeg sige. Der er også meget, der nogle gange går noget til undervisning, nogle gange er der studieture, nogle gange er der byggeplads. Hvad har du lavet den her uge, for eksempel? Der har jeg lavet to prækvalifikationer til noget helhedsplaner en i Ribe og en for Københavns Kommune, og så skal jeg lave et mini-udbud for en boligforening. Så har jeg også lavet en opsætning af en annonce til Politikken. Så det er meget blandede opgaver, jeg sidder med. Men også, jeg sidder og skriver rigtig meget, så det er også meget med at sidde og skrive, og også noget grafisk opsætning og sådan noget. Ja, flere opgaver på en gang. Ja, holde styr på mange forskellige deadlines og 5 forskellige opgaver på en gang. Så. Nu, den her uge som den her uge, udover I selvfølgelig har været ret, har vi haft meget at se til, fordi der også, jeg har byggeplads om onsdagen. Det vil sige, så er man hver onsdag på en byggeplads, og starter der, og så byggeherremøder, og så er et projekt i Københavns Kommune. Så den er sådan rimelig altid, vil jeg sige. Det er ikke meget, jeg får siddet ned, ikke sådan ugen her tegnet. Og det kan man godt nogle gange savne, faktisk, at man ligesom satte sig ned for, som jeg viste jer første dag, for blyanten i spil igen, og få tegnet lidt. Men jeg plejer gerne at sige fredag formiddag. Så tager jeg ikke telefonerne, og jeg svarer ikke mails og så videre, så er det særligt selvfølgelig, fordi der er så mange praktikanter. Men sådan kunne den i hvert fald typisk se ud, sådan kort beskrevet. Ja. Ja, vi har jo en meget flad struktur, men der er 5 chefer, som jo har hver deres opgaver, som så har nogle arkitekter, nogle studerende og nogle konstruktører, som sidder på de pågældende projekter. Og de har jo sådan overordnet ansvar for de her projekter, men går så rundt og snakker med eller holder møder med de folk, der så sidder på de pågældende projekter. Men det er også meget selvgørende, så man har også selv et ansvar, og man er egentlig meget sådan selvstændig her. Der er sådan meget
lavet struktur på den måde, at man også har den tillid til, eller partneren har den tillid til os, at vi også selv kan strukturere vores arbejde og tage fat i dem, hvis der er et eller andet. Ikke? Men, arbejder I sådan i små grupper med et projekt? Ja, det gør vi. Det er primært sådan noget 4-5 stykker per projekt. Så er der også nogen, der arbejder på flere forskellige projekter ad gangen. Måske sidder 2 mand eller sådan. Jeg arbejder meget alene, men så har jeg så partneren som min samarbejdspartner, kan man sige. Den er rimelig flad, altså strukturen er rimelig flad. Har man en god idé, så byder man ind med det. Også selvom den er skør, der er ikke nogen dumme spørgsmål. Når man kommer længere i projekterne, så er der dem, der har mest erfaring med det byggetekniske, altså det, kan man sige, slåskampene med bygherrer og får budgetterne til at lykkes og tiden til at gå op osv. Så er det dem, der ligesom tager over, kan man sige, så er der nogle også mere erfarne, hvor der i skitsefasen og i konkurrencefaserne er virkelig frit slag i bolddejen. Altså der giver man den bare alt, hvad der overhovedet er muligt for at få trukket sådan et projekt helt op. Altså vi tager for os alle retterne, det vil vi altid gøre. Vi vil altid gå kritisk til et program og gå helt ind til benet og spørge, kan det overhovedet være rigtigt, at der står, at der kun skal være 100 kvadratmeters restaurant i programmet, hvis vi har brug for 150 kvadratmeter, og så får vi til gengæld nogle fordele, jeg synes. Så den del ligger der, den der kritiske vinkel ligger der også på det, og det er i løbet af en proces og i nogle projekter, udover at det selvfølgelig er forskellige projekter, så vil de skifte de der prioriteringer i løbet af et projekt. Ikke? Og jeg tror her, der er man meget, altså vi er meget mere at hjælpe hinanden og i fællesskaber, frem for at man ligesom har en projektleder, en sagsarkitekt og en tegner, så har vi mere sådan, vi er alle sammen bare arkitekter, der står ikke projektledere ved os. Vi kender det internt. Altså, det er lidt mesterlærer, det er lidt gammeldags i man kan sige, hierarkiet. Det er meget med, at man byder ind med det bedste, og så finder man det bedste, trækker det bedste ud af de diskussioner. Altså det samme som et akademi står for, ikke? At man så tænker på plenum og finder ud af det sådan fælles i en dialog. Jeg vil sige, at når du starter op, så får du mest uddelegeret et projekt. Du bliver som regel også ansat på baggrund af noget, du kan, eller nogen, der kender dig for noget, du kan. Er dygtig til at tegne almen træbolig, så er det det, du bliver sat til at undersøge. Så ved vi godt i starten, de første par år, der er man ikke verdensstjerne, og man ved måske ikke helt, hvordan tingene er skruet sammen, men så kommer det med erfaringen. Men efterfølgende, så kan du godt påvirke de valg af projekter, du får. Altså det vil sige, du kan godt sådan blive bedre eller søge hen imod at specialisere dig i børnehaver, skoler, boliger og kulturhus og sådan noget. Så det er sådan en del, man arbejder sig ind imod, så snakker man om det. Jeg siger, men altså, vi har en gruppe, vi kunne kun have et projekt ad gangen. Til gengæld, hvis vi har 3 om det projekt, så kan vi godt have måske 3-4 projekter, og så køre på det alle sammen. Sådan så man byder ind i fællesskabet. Så. Men det er jo alt efter, om det er en konkurrence, en planlægning eller en boligtypeopgave, så er det at gå til programmet, altså gå kritisk til værks. Sætte sig godt ind i stoffet i området, altså det som kaldes vores registrering eller mapping på engelsk. Sætte sig godt ind i stoffet faktisk. Grundlæggende, det gælder jo alt, det ved jeg godt. Men altså, det er bare interessant, ikke? Fordi det er sådan en del af at være på og komme godt ind i et projekt, det er at få en god fornemmelse med stedet, eller hvis det er en tekst, at få en god fornemmelse med referencerne og alle de der kilder og noter og sådan noget. Og når man så har det, så laver man det sådan en grundmasse, sådan en dataindsamling, så kan man begynde at diskere den og opdele den og sige, hvad vi fokuserer på, hvad er vores hovedgreb her. Og det er ligesom det er den måde, vi i hvert fald starter vores projekter meget, og være meget kritiske, og så også få en helt sådan stor undersøgende del, og så går vi kødet på den, og så tegner os ind i projektet, så vi ved aldrig, altså det er meget sjældent, jeg har været ude for her på tegnestuen, at vi har et stort hovedgreb, der lukker projektet med det samme. Som regel så finder vi ud af det undervejs, og så laver en masse mellemregninger på den måde her. Ja, det er det. Hvis man skal godkende det. Ja, det er det. Ja, men det er der helt sikkert. Altså, en ting er, at vi skal godkende det i fællesskab. Det er altid godt at have flere øjne på samme ting, uanset om det er en lille bygningsdel eller et større projekt eller en beslutning overordnet af et område. Men det er klart, at de partnere, de voksne, vi har, de skal jo kunne sætte firmaet sådan navn og rygte på det. Og så er der også, kan man sige, en form for et ansvar, som den øverste ledelse har. Ikke? Altså, men de går jo og skjuler sig. Jeg går heller ikke ud fra, at I har fundet partnerne her på tegnestuen. Vi har måske peget dem ud eller sagt det, men det er ret svært at se, ikke? For de går rundt på samme måde også og tegner og laver modeller og er med i dialog og møder osv. Så på den måde er der sådan en stor kreativ fleksibilitet på tegnestuen, altså der er sådan en stor alle med i alle processer, hvis det er. Ikke? Og så er det klart, så bliver man trukket ud til et højt, når man så skal færdiggøre et projekt. Så går det i projektering. Ikke? Hvis det er for en kommune, kan det fx være en lokalplan, der skal laves, eller det kan være en boligforening, så skal man måske udvikle et socialt boligbyggeri, eller men der skal også tages højde for alle mulige forskellige ting. Det er jo både bæredygtighed og arkitektur og stedet og de mennesker, der skal bo der. Og der kan være rigtig mange forhold, man skal tage hensyn til i sådan et projekt.
Så, men det er også sådan meget fra projekt til projekt, hvad det er for nogle ting. Det Ja. ligger væk på også bygherrerne her, Ja. developeren. Det er også meget forskelligt. Det er meget altid. Altså, kommunen er en stor del med hensyn til institutioner og skoler. Det er som regel kommuner. Det kan også være staten. Det kan også være Realdania. Det kan som regel også være private bygherrer. Det er sådan den kommercielle del af branchen, at det er nogle udviklere eller nogle entreprenører, ikke? Eller nogen, der kommer med en ekstra pose penge og siger, nu har vi brug for et sommerhus eller et nyt kulturhus, for eksempel. Ikke? Og tit og ofte så er der også i konkurrence med andre, altså EU-konkurrencer også rundt om i verden, at man konkurrerer på lige fod med alle andre tegnstuer og kan få projekter. Vi arbejder som regel inden for Skandinavien, har også projekter i Tyskland og jeg tror nogle enkelte i Holland. Men ellers så arbejder vi primært i Norden, kan man sige. Ja. Jamen, det som jeg sidder og arbejder med, det er sådan ret specialiseret. Jeg er arkitekt, men det er sådan et ret specialiseret område, jeg sidder med, som er sådan noget business development og PQ, som er sådan en lille specialiseret del af faget, hvor man altså søger nye opgaver. Det er sådan, ligesom den måde, man får opgaver på tegnestuen på. Og jeg blev egentlig bare kontaktet af en af partnerne, der spurgte, om jeg havde lyst til at komme til en samtale, fordi at hun havde hørt fra nogle andre, at jeg sad og lavede det på et andet sted. Og ja, så kom jeg her og arbejdede så kun med det her, hvor jeg på et tidligere sted sad også og projekterede og lavede projekter. Men hvor jeg så kun sidder med det her ene speciale her på tegnestuen. Der er sådan en helt anden ånd her, synes jeg. Altså, der er meget mere sådan, der er mere frihed, og der er en anden, altså man kæmper ligesom for noget her. Altså, der er ligesom en sag, at man skal have noget på hjertet, når man arbejder her, synes jeg. Altså, man siger jo ikke bare ja til alt, men man har ligesom nogle stærke holdninger, når man arbejder her, synes jeg. Det kan man mærke, det skinner igennem sådan i projekterne, og selvfølgelig er der nogle ting, som man er nødt til at sige ja til eller gøre, hvis der er nogle bygherrer. Det kan være alle mulige ting, der gør, at man måske ikke lige kan lade det helt skinne igennem ens egne holdninger, men man kan virkelig godt mærke, at det er noget andet arbejde her, end på en anden tegnestudie. Det vil jeg klart mene gør. Altså på flere punkter, men det er både godt og ondt, kan man sige. Man kan komme hertil, og så kan man ligesom, altså igen, det der med frihed under ansvar, jeg tror, vi har en stor fordel i at have den frihed under ansvar. At den er ikke styret af en større økonomisk organisation, eller der er ikke en direktør, som går og slår folk i hovedet og siger, at nu skal det være lavet på den og den tid, fordi de penge. Sådan har vi aldrig haft det her, sådan tror jeg ikke, vi kommer til at få det. Det tror jeg er en kæmpe fordel i forhold til i hvert fald nogle andre tegnstuer, som bliver mere en virksomhed og en produktion. Det der med, at man bare kører en maskine, ikke, for at overleve. Her der har vi stadigvæk en masse, ikke at de ikke har det på andre tegnstuer, vi har stadigvæk sådan en masse proces og en masse, man kan kalde det forskning. I virkeligheden er det kun forskning, meget lige vi laver også vores boliger. Vi prøver at udvikle de almene boliger, det er sådan en lang serie af boliger, en historik. I snittet for eksempel. Man prøver at udvide for større og bedre detaljer og mere med, ikke, for samme beløb. Og det er sådan noget af det der, som er ret godt her. Vi har også en streng til noget forskningsmiljø og noget undervisning af de fleste, som har været her, underviser også på arkitektskolen, eller har gjort. Og så videre. Det er i hvert fald en stor fordel her, vil jeg sige. Udover at vores arkitektur som regel også skiller sig lidt ud, fordi vi har ligesom, som vi sagde, vi ser skønheden i den væltede skraldespand. Altså, vi er ikke bange for genbrugsmaterialer, og vi er ikke bange for bæredygtighed og at bruge tingene igen og tænke lidt over. Altså cradle to cradle. Som jo også er blevet populært andre steder, men vi har i hvert fald en lang historik med det, kan du sige. Det er måske noget af det, der skal lade os lidt ud, ikke? Og så har vi boliger med helt tilbage. Det er sådan tegnestuen opstod ved at være at tegne boliger til fattigere, må man så må sige. Så, ja. Meget anderledes, synes jeg. Altså, da jeg gik på arkitektskolen, det er ligesom om, at man bare har sådan en indholdsfortegnelse, når man kommer ud fra arkitektskolen. Så kommer man ud i det virkelige liv, og så er det virkelig der, man ligesom skal have erfaring, synes jeg. Så opbygger man den stille og roligt, men hvor man måske bare har lavet projekter, som har været sådan en lidt større skala, så skal man lige pludselig nærmest ringe til nogle producenter og vide noget om nogle små skruer eller et eller andet. Det er sådan på et helt andet plan. Men det lærer man sådan efterhånden. Jamen altså her på stedet, som I vil se, når I kommer over på arkitektskolen, så er det den overgang er ret lille, om man så må sige. I hvert fald sådan fysiske rammer, fordi vi sidder i bordgrupper af 4 på en tegnesal. Det gør man også på arkitektskolen. Det er sådan lidt det samme, man har. Man har ligesom, man sidder ved nogle bordgrupper, man går rundt og summer blandt hinanden og får gode idéer og snakker, det man kalder hvid støj. Man sådan går rundt og fanger lidt information og sådan, om du er god til at tegne, hvordan hvis jeg nu skal bruge og alt sådan noget. Så den overgang er ret, kan du sige, den er minimal
i forhold til det faglige, kan man sige, altså det fysiske. Ikke? Men man kan sige, det som er den store overgang, det er jo at komme fra noget, hvor alting er fiktivt på skolen, og så pludselig få et budget ind, og skal over og forholde sig til. Det er sjældent, den del af det kommer ind på skolen. Det er også sjældent, man får en ingeniør ind over på skolen. Så det der med, at man er i teams, rådgiverteams, hvilket er meget op, og har været det årti, at man både er jeg skulle lige sige en fysioterapeut, det passer ikke. Men altså, man er en sociolog, og man er en arkitekt, og en ingeniør, og en udvikler osv. Der er mange om projekterne, man sidder ikke kun alene tilbage. Det er også en af de overgange, der er for skolen. Selvom man prøver at simulere det på skolerne, så er det ikke helt virkeligheden. Men det er tæt på, og man kan sige, det er noget, man hurtigt sætter sig ind i, tror jeg. Jamen, jeg er ikke sådan en del af sådan et længerevarende projekt her. Jeg slipper projektet, og overgiver det til nogle af de andre arkitekter, lige så snart vi ligesom er kommet med i en konference for eksempel, eller har vundet et tilbud. Så jeg tror, at på sådan en uge kan jeg godt aflevere sådan 5 projekter, så det er meget kortvarige ting, jeg laver, så jeg er ikke sådan nogen, som jeg sådan er... Der er selvfølgelig nogle ting, hvor man er stolt af, når vi er kommet med i... Eller har vundet et eller andet. Ja, altså... Jeg var da stolt af, at vi kom med i Hammershus Besøgscenter for eksempel. Det er sådan, fordi det er ikke sådan en typisk opgave, som Vandkunsten laver. Det er sådan et kulturhus i sådan et fredet miljø og sådan noget. Og det var jeg da rigtig glad for, at vi kom med i, fordi vi er sådan meget sat i på, som I kan lave boliger, eller I kan lave helhedsplaner og sådan noget. Men i kulturhus, det kan I ikke finde ud af, så det kommer vi normalt ikke med i. Men så det var ret godt, ja. Altså jeg tror mere, jeg er stolt af at være en del af den her gruppe af mennesker, som er dygtige til at lave projekter med de givne forudsætninger, som det nu er. Ikke? Der er masser af projekter, som har masser af gode ting, som man godt kan være stolt af, synes jeg. Men jeg synes, det der med, at vi arbejder så godt sammen dynamisk i teams, altså med det frihed under ansvar, det tror jeg betyder rigtig meget for projekterne, det gælder hele vejen rundt. Altså om det så er små detaljer i projekter, man er lykkelig over, når man ser, og man er glad for at se 5 år efter, de er opstået, eller det er en plade fra Københavns Kommune, fordi man har fået en pris for en forskønnelse. Det er ikke så meget det. Altså det er mere det der med, at man har opnået noget sådan sammen, fordi man tegner aldrig noget sig i. Man sidder ikke kun alene og tegner ting. Man er altid en større gruppe, der gør det. Ikke? Og så er det sjovt at møde dem, også med alle de andre rådgivere. Altså kunne give hinanden en high five og sige, hey, vi lavede det der hus sammen, eller den der bygning, og detaljen blev vellykket. Så ja. Jamen jeg synes her, der er det rigtig fedt hver morgen at skulle komme herind og være sammen med sine kollegaer, og jeg synes, der er nogle rigtig søde og fede kollegaer herinde, og nogle gode opgaver, og så det er sådan, det jeg synes er helt fedt ved at være her. Det er helt sikkert, at vi spiller så godt sammen altså som team. Det er også helt sikkert, fordi vi har nogle gode projekter, altså vi får gode projekter. Vi sidder meget sjældent med at bare renovere toiletter, men det gør vi aldrig. Altså det er altid spændende. Det er altid spændende, det der kommer op. Ikke? Også fordi der er så lang historik, partnerne er rigtig dygtige til at få gode sager til os. Det er super spændende byg her også. Altså, det er jo ikke altid budgetterne til at rulle med, men sådan skal det også være. Der skal være begrænsninger. Det er godt med modstand. Det tror jeg også er en af forserne i Vandkunsten. Vi er gode til at arbejde i modstand. Altså vi er gode til at arbejde sammen, når det rigtig er hårdt. Og det kan godt være tungt for nogen, tror jeg. Det der med at sige, nu er der ikke penge til mere. Hvad gør vi så? Så må vi gå ned til laveste fællesnævner, så få ned ved det. Hvordan gør vi det? Og det der med at løse ting, når man er helt med ryggen mod muren, det er en kæmpe force her. Det er i hvert fald min erfaring.